det bliver formentlig en svær opgave, som det plejer at være. Nu er Næstved et af de hold, vi stødt på rigtig mange gange i sidste sæson. Og ja, det var jo tætte kampe hver gang, så det bliver forhåbentlig, eller formentlig noget, der ligner det, vi har været igennem med de sidste fire gange, vi har spillet mod dem. Ja, som selv siger, vi har mødt dem en lille gang i foråret, to kampe, og ikke så mange mål, og så en kamp, der stak lidt af. Hvordan husker du egentlig tilbage på de kampe? Ja, jeg synes egentlig, de tre første kampe, vi spiller mod dem, er meget sammenlignelige. De er tætte, og det afhænger egentlig, hvem der lige fik puttet en ind, før kampen den blev løsnet lidt op. Men så de sidste kampe var jo selvfølgelig, der var ikke helt det samme på spil. Måske klokken var slået for os i forhold til oprykning, og Næstved var nok gået lidt på ferie, så den tæller ikke lige helt med i den statistik måske. Men altså, det har jo bare været tætte kampe, og det bliver det formentlig også på søndag, når der er noget på spil. Ja, Næstved, de har egentlig gjort det meget fint, siden de rykkede op fra anden division for et års tid siden. Hvad er det egentlig, de er gode til? Ja, de har været rigtig gode på bolden, specielt deres opbygningsspil, og så har de jo bare haft nok den der lidt tur i den, som man har, når man kommer fra en opbygningssæson, og det hele, det flasker sig for dem, så den har de jo kørt videre med i rigtig lang tid i sidste sæson, og spillet en rigtig flot sæson. Så ja, nu har de jo fået selvfølgelig også en lidt mindre god start, ikke? Så skal vi prøve at se, om de måske ikke helt er samme sted mentalt, som de var, da de rykkede op sidste år, og måske kan slå dem lidt ud af kurs i løbet af kampen. Og i sidste runde, der var vi en mand i undertal i 65 minutter og tabte desværre 3-1 til Fredericia, men alligevel leverede vi egentlig meget fint, i hvert fald den sidste times tid. Kan den præcision alligevel bruges til et eller andet i forhold til kampen søndag? Ja, det er jo altid sådan i fodbold, ikke? Det gælder om at vinde. Og så kan jeg jo godt stå her og fortælle, hvor godt jeg synes, det går til træning, og hvor godt vi ser ud, og vi synes egentlig, at kampen er forløbet okay. Men det lyder selvfølgelig lidt hult for alle dem, der følger os, når vi ikke får de tre point, som vi skal jo have. Gerne søndag, ikke? Så det er klart, der er nogle ting, vi har taget med, helt sikkert. Det er jo selvfølgelig et helt stort minus, var, at vi skulle bruge 25 minutter og et rødt kort til ligesom at komme i gang og få bragt vores intensitet og sat vores spil op og være en mand i undertal. Men så de 70 minutter, eller hvad det var rigtig positivt, selvom vi selvfølgelig lige lukker for mange mål ind. Men ja, det er jo selvfølgelig naturligt nok, når man spiller så langt i undertal, at der kommer nogle situationer, hvor man bliver udfordret. Så ja, helt sikkert, vi har brug for at få en sejr. Selvom vi føler, at det har været nogle okay kampe, så er det tre point, der tæller, og det er det, vi skal gerne ud her på søndag.